Ja, skal vi lige have den sidste skefuld? Den er snart færdig. Prøv at se her. Du har næsten ingen pletter på tøjet, vel? Jeg må få ting i vej, ja. Så, nu er der snart ikke mere. Prøv at se. Okay, vi skal lige have det her i munden. Se skat, du skal spise op. Er det bedre? Ej, hvor er jeg klistret. Ja, det er over det hele. Det skal man jo erkende.